Gutter, så er jeg klar til at skyde endnu en. Det bliver hjemme hos min mor. Min mor hun er hjemme, hun er sommerferie, så det bliver lige med lidt baggrundsstøj. Det var Popular Demand, eller KGL, der insisterede på, at det var den her. Så fandt vi den sammen, og jeg kan også godt huske den selv som et rigtig godt game. Jeg ved ikke, om Pep også synes det, men han kunne også huske den. Så i det her game, der snakker vi om placement og hvordan vi spreder os ud, og hvordan vi laver engages. Spinner på Valla, Uther, KGL, Sonja, Woodybro, eller Aki på Kanthas, og Bebrani på Johanna. Og det ser jo helt og aldeles fornuftigt ud. Fordi det er en lidt ældre en, så sker der det, at man skal loade en gammel version, og så mister vi altså, hvilke hold vi er. Så i det her game, så skal vi kigge på de røde. Det er os, der laver placements, frem for de blå her. Så det er lidt noget andet, men det skal nok gå. Kommer ikke til at være så meget spillet ud. Jeg sidder jo her midt i stuen hos min mor med åben dør, fordi det er super varmt. Så det er primært baggrundsstøj, ud over mig selvfølgelig, I kan høre. De går direkte til Vision. Vi er mere på at være hernede. Pep han stiller sig fornuftigt, og May scouter hans position. Pep går ind rigtig fornuftigt, og Kel'Thuzad mister sin første. Uther vil jo gerne være foran på den måde der. Hold da op, tænk at vi får kørt en May ned. God skade. Det var Aki på Kel'Thuz, der får dishet, og Valla for den sags skyld, de er jo 150 fra hinanden. Sindssygt god skade. Nå ja, de havde en offlane ITC, det kan jeg godt huske, det var sindssygt mærkeligt. Så team comp-wise, der er vi jo meget klassiske, som vi jo nogle gange er. Hvor de prøver lidt noget alternativt. OK AOE skade fra en der. Og Aki han trækker sig tidsnok til Mays rotation. Men det går meget godt. Der bliver taget en camp på 1 minut og 30 sekunder. Fornuftigt nok, og vi er fint ude i lanes. Pep holder sig lidt defensivt. De er også 4 i lane. De tager deres siege camp, og vi lader vores siege camp køre. Så soapwise, så er der 3, der rotater midt, selvom de lige var hernede. Det var måske unødvendigt. OK damage output, men heldigvis er det bare på 2, og KGL han kan heale os alle sammen op her. Pep han bruger meget tid på at få nakket en siege camp. Valla kommer ned for at hjælpe. Men det er præcis som det skal være. Jeg er lidt unødvendigt deep her mod en self-healer. Men lad os se, hvordan det går senere. Pep han har intet mana, så han beder og har tid nok til at komme ud på shrines. Så det er et godt tidspunkt at trække tilbage. Jeg får hjælp af Aki her, fordi jeg har spillet forkert. Jeg er lavt liv nu, når der kommer objectives. Jeg ved godt, at jeg vil tabe heroppe, så jeg skynder mig ind og ser, om jeg kan nå at få et par skud. Kan jeg godt. Og så ved jeg faktisk ikke, hvad jeg gør her, andet end jeg dør. Stensikkert. Nå, lad os gå herned og kigge. Aki bliver gået af Valeera, som er inde deep. Uther var jo et godt valg for lidt op at counter det her play, der kommer nu. Valla fokuserer på objective. Jeg tror måske med hidden, at det havde været tilstrækkeligt. Er det tilstrækkeligt alligevel? Det ser sådan ud. Det var meget godt. Så godt spillet i og for sig af Valla. Sonja døde op top, som I godt kunne se. Meget pinligt. Ærgerligt at få det med på reviewen, men vi er jo her for at være ærlige. Det er derfor, jeg har fået et job hos Trustpilot. Nå, gode placements her. Og så bliver I double rooted. I står lidt sammen. Men det er også fint nok. Altså, I skal lige have det sidste skud. Men også en lille misplay. Man godt kunne have gjort anderledes. God unstoppable fra Pep. For at komme væk. I har fået Valeera. Jeg beder om noget hjælp heroppe top. Og så kommer Aki.
Jeg går ind på ETC og holder ham optaget. Aki mister sit E og går ud i lane. Og så tager vi altså lige det sidste skud her. De har fået en del mere push, men det er jo som det er. Hernede har vi fået meget mere, end de har. Og vi går tilbage i lane. Så har vi mistet vision på alting i midt. Og vi tænker, at nu skal vi nok gå tilbage. Men det er her. Og så går vi oven i hinanden. Men det er kun Aki, der bliver stunnet. Det er hårdt go. Og jeg begynder at rotate indad, fordi nu kommer Kel'Thuzad også. Og nu er de faktisk 5 oppe i top. Og KGL kommer her. Og nu kan vi bare defende lidt. Vi begynder at tage Bruiser-campen og Siege-campen. Prøv at se, hvor melder han sidestepper. Det ser rigtig godt ud. Og herop tager han den alene. Det kommer til at tage med et ondt år. Så er der godt nok camps. Så var det her, hvor der var en Josefina. Måske. Og Pep han er lige AFK op top. Valler står altså alene mod 4. Aki går opad. Og jeg står her. Så her kunne man så sige, der skulle rotation have været anderledes. Vi skulle have været nede og hjælpe Melder i stedet for. Sikke nogle bomber, han også bliver ramt af der. Godt spillet af dem. God initiation faktisk fra Kel'Thuzad. Nu bliver der pinget meget hernede. Melder han er nok insisterende på, at nu skal den her defendes. Godt undvidet af den der root. Og så har de fået en del push. Der bliver pinget, at nu skal vi altså være klar på objective hernede. Jeg bliver oppe lige nu og her, fordi at det ser ud som, at ETC gør. Og fordi jeg gerne vil defende den Bruiser camp. Valera melder, han står altså et hårdt sted for ham. Men han kan godt komme ud lige her. Og så bliver der faktisk gået på Kel'Thuzad. Det er en så... Nå, det var den her situation, det jeg huske. Sindssygt. Så det gik faktisk fra at have været et rigtig, rigtig godt øjeblik for teamet der, til at der kom en ulti kavalkade der. Men vi fik taget omkring halvdelen af alle skuddene, hvilket jo i sig selv er et kæmpe win, når man er en tank nede. Jeg står her og spiller imod en ETC. Jeg siger, fuck den lane. Fordi at jeg vidste, at de havde lige været bund, så jeg skal bare væk derfra, op og sukke oppe, fordi vi skal ikke spille på nogen dramatisk måde. Vi mister fort bund på grund af objective, og det er jo sådan, det går. Der er ikke nogen, der pinger AFK Joanna. Det er en fejl. Det kunne Lundager gøre. Det har været oplagt. Jeg får altså lige stunnet. Det er ikke nok til gengæld, men... Så jeg skal løbe væk her. Og så sker der en ubehagelig ting. Jeg bliver rooted, og så kommer Maze ulti. Maze ulti, jeg ved ikke helt, hvad det gør. Stopped. Det betyder vel, at man er protected. Jeg kan ikke, der er ikke noget, der kan blive gjort ved mig. Det ser de som en god mulighed for at initiate. Miller er helt hernede faktisk. Men prøv at se, hvad der sker her om et split sekund. Der bliver kastet en god root af. Og jeg har som bekendt brugt min ulti. Pep han er tilbage. Og han samler lige alle. Og så kommer Miller faktisk med en sindssyg ulti. Forstår noget alle. Og så kommer KGL med en follow-up på den. ETC rapper rundt om for at stunne Valler, for han ved godt, at det er... Nej, stunne mig. Og han ved godt, og det er lige meget. Det er spinner, der giver damage. Men se, så kommer der altså en light bomb,
og han prøver på at trække, jeg tror han rammer forkert, Kel'Thuzad ud, men vi når at spise det, og det er faktisk Uther, der bruger sin W for at få ham væk. Pep fokuserer på at splitte healeren væk, mens vi 3 goer på de andre noobs. Godt stun fra KGL, og så kan han komme igennem terræn der. Og så disengager vi, men sikke et turn. Aki må lade livet, men hold nu kæft. Kombinationen af Johanna stun, Vala stun og derefter Uthers stun, de er låst. Og det er faktisk rigtig fedt at se, at vi kan få så meget skade ud. Vi tager en offensiv camp, og Aki falder ind i den rolle, som Aki nu engang falder ind i en gang imellem, med at pludselig er Aki faktisk offlane. Jeg er offlaneren, men er i et 4-mandslane. Og så kommer der den her Ice Wall. Det var det her øjeblik, hvor at KGL ikke kunne forstå, hvad fanden det var, der foregik. Men Ice Wallen falder. Mei får stunnet en gang til. Kel'Thuzad får stunnet en gang til. ETC stage diver herned, og Aki er oppe i toppen. En hero, som vil have svært ved at holde objective anyways. Så det er altså placement-wise eller lane-wise, så er det altså skævt af os. Så bliver vi reddet en del der af Anduin. Men nu bliver, Vala altså slået rigtig meget og stunnet. Gode heals fra KGL. Men shit, han er fanget deep. Og vi disengager 4 mod 3. Uther bliver altså fanget igen. Godt spillet deres Kel'Thuzad. Og af en eller anden årsag, så ved han lige præcis, hvor vi stopper. Så vi kan ikke mounte. Nå, så løber vi altså bare så hurtigt vi kan op mod top for at hjælpe. Pep han sikrer sig lige vision. Sindssygt god idé på en objective. Og vi kører videre. Jeg clear lidt i midten, eller i lanen. Og så er det den her Pep, han kalder. Tager de ikke boss nu? Det gør de også. Så løber Vala og Uther ned. Og her kommer der et punkt af kritik igen fra Aki. Aki skal altså mount op her og rotate ned. Den her lille lane, han har endda fået globen. Den her lille lane er unødvendig. Godt go på Valeera, men her så når jeg altså faktisk at abandon den her, og så går Aki faktisk top igen, sådan lidt unødvendigt. Der er en lightbomb klar her, KGL er inde deep, og KGL bruger sin ulti der og stunner 4, men så er spinner faktisk desværre, står han altså faktisk desværre skævt igen, og nu er de alt for lave. Så der var ikke så meget spredt ud her, men han voltede ind. Jeg prøver på at stunne dem, så at Melder kan slippe væk. Det kan jeg ikke, men vi når heldigvis væk. Aki har fået top. De roller der skal være swappet. Aki skal være nede. Og så skal jeg tage tower, eller objective, hvis det er det. Det er forkert rollefordeling. Hvis vi lige lynhurtigt nulstiller og kigger. Vi har fået taget alle 3 forts fra deres side af. De har taget 2 af vores. Så pinger vi Bruiser-campen. Vi kan ikke gøre noget mod den her. Heldigvis så lurer mig, om ikke Melder han har taget det build, som han plejer. Monster Hunter. Additional damage to minions and mercenaries. Det vil altså sige, en boss er slet ikke så uhyggelig. Og så har han kørt spilarmer. Kan jeg vide, hvor meget han får trigget den her? Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Lad os hurtigt kigge på statsene her. ETC har lige så meget hero damage som vores, der har mest. Men han har også været inde og bokse. Han har ikke lavet andet. Og så ellers så har vi altså solidt på 15. De har givet lidt mere hero damage. Og de har også lige 2 kills mere. Så står vi 5 her. Lad os lynhurtigt lige kigge, om der er noget placement, der kunne have været bedre.
Vi ved, at de alle sammen er bund, så det er nok ikke så rart at gå herned og tage noget push. Man ved også godt, at de kan hurtigt rotate herop, så det er ikke så rart at tage noget push. Den her lane er pushet helt ned. Så 5 her, ikke optimalt, men det giver fint nok mening, at vi er der. Og nu begynder vi så at sprede os ud ned for at tage bossen. I4 fokuserer på det, og jeg identificerer, at vores lane er pushet for langt frem. Og så fokuserer jeg altså på det lane her, hvor jeg ikke skal ud og overextende for meget. De smutter ind og snupper deres. Og så sker der så den her, lad os lige bare hurtigt highlighte, hvad vores goldplayer gør. Vores goldplayer går foran og cutter creepwaven, for ligesom at få den ned, sådan så at der slet intet kan ske her. Lidt risikofyldt går jeg ind her. Der ved jeg ikke. Her kan man sige, det er helt skævt af mig, i og for sig. Jeg når ikke at blive fanget, men og jeg rotater yderligere ned, så jeg er måske lige akkurat forsigtig nok. Men ja, det er jo sådan en situation, hvor havde det gået omvendt, så kan man sige, så havde det været sindssygt dårligt spillet af mig. Wow, der bliver stage-divet offensivt blind ind på vores camp. Og så har vi altså et stort problem her. Mei får fanget 3 i sin Ice Wall. De har en god placering, udover deres Mei spiller rigtig defensivt her. Det kan være, at der blev kaldt, den her skulle abandon for hans vedkommende. Pep han smider sin ulti, og så er der en Phoenix. En rigtig fornuftig Phoenix fra Aki der, Kelthus, en her, som der faktisk sådan gør ret meget defensivt. Jeg springer hårdt ind på Anduin, og så engager deres Mei igen, og deres ETC, han powerslider sig ud. God E fra Aki. Og så bliver der altså brugt ret mange kræfter fra spinner på deres Mei, mens at vi defender Aki alt hvad vi kan, og det er måske lige tilstrækkeligt. Spinner disengager her, fordi han godt synes, at han ville blive dårligt placeret, hvis han gik den her vej rundt. Helt enig, godt set Miller. Aki, han er så tæt på at blive mos, som man overhovedet kan være. Og nu begynder de at være overextended. Sats bomber moser dem simpelthen. God zoning stun af, Mei, som der lige fanger 3. Så vi kan ikke pushe efter dem. Rigtig godt. Og altså lige præcis det, som Lunda han pointerede ved, at det her det skulle være reviewet. Alle backer op, fordi at Aki bliver kørt. Miller han stiller sig helt fornuftigt og tager ikke nogen chancer, om det er så bevidst eller underbevidst. Tager ikke nogen chancer i sin placering. Sindssygt godt at se. Lunda er lige nede for at heale, og jeg har tid til at clear deres Bruiser Camp, men det vil jeg ikke at gøre. Jo, jeg ombestemmer mig simpelthen. Det er lidt spild af tid, men må vi se, om det er tilstrækkeligt overhovedet til at redde det fucking fort. Men så står der altså 3 pigge her, og jeg har fået over halvdelen. Jeg tror, det er tilstrækkeligt. Pep, han ombestemmer sig også. Han løber næsten hele vejen top, og så ombestemmer han sig for at komme ned. Pep, han er herinde for at scoute. Der bliver brugt en powerslide og en lightbomb på mig. Det er jo egentlig okay. Jeg hopper ud. Der bliver zonet fra Mei her. Og deres Valera er faktisk igen rigtig, rigtig deep. Og går hen på Aki. Bliver stunnet. Nu bliver jeg til gengæld kørt for Kel'Thuzad, for lavet en led combo. Så har vi spinner hernede, som har brugt hele sit shit på en Mei. Han ombestemmer sig også lidt nu. Nu kommer der en Ice Wall her. Jeg når måske faktisk væk. Ja, det gør jeg. Og den Ice Wall rammer kun Aki. Der bliver stunnet ind der på Uther. Det er okay. Det er ikke noget problem. Og så begynder der altså at komme damage output fra spinner. Jeg finder mig igen in the heat of it all, mens jeg er stjernelow. Men så begynder der altså at komme skade ud herfra.
Så er der 4, der bliver ramt af den der fucking Mei zoning. Så de slipper altså væk med intet i liv. Men Kel'Thuzad er fuldstændig malplaceret. Deres Valeera, han diver. Gode chain stuns. En ulti starter det hele. Follow up med KGL. Og så kommer Spinner med sin ulti. Og så har vi altså en helt stunnet Kel'Thuzad. Valeera dør til bomber fra Aki igen. Ui. Nå, så er han returned, fordi han har det der nogle gange, når han har fået lavet meget skade. Sindssygt. Nå, der er heldigvis ikke nogen, der dør på det. Utroligt, som den Kel'Thuzad der kan ramme. Tilstrækkeligt. Spinner står heroppe alene. Der er ikke nogen creeps. Aki har hjulpet ham. Så Spinner får ikke noget skade. Det er rigtig fint. Og nu er Kel'Thuzad en smule overextended. Og det er lige nok. Det er lige nok til at blive fanget. Ej, det må have været sådan en smertefuld en, hvor man kan mærke det helt ned i numsehullet der, hvor man bare kniver det sammen, I ved. Sådan der. Ja, præcis. Alle kan relatere. Det var godt, jeg sagde det. Men ja, vi får en helt objective, tror jeg, umiddelbart. Jeg ved ikke, om de fik nogle skud af. Vi tager et keep. De er 2 nede. Vi kan sagtens pushe igennem. Double stun, men nu er der ikke mere der. Nu kommer Valeera ind igen. Sindssygt vigtig stun af KGL, men det er ikke helt nok. Den ulti fra Valeera er en af de mest frustrerende. KGL og Woode går ind og forvirrer dem rigtig, rigtig effektivt. Man ved ikke helt, om det er med vilje, men det er det, siger vi. Det er også sindssygt, men det er jo faktisk her, hvor at Uther er en stærk hero. Der, hvor de fokuserer på en, og så løber man, så får man faktisk rigtig, rigtig lang vind her. Det er rigtig meget medvind. Når vi er 4 mod 5, deres Valeera er low. Det var, ja, ikke det bedste stun, men for en sikkerheds skyld. Og så bliver jeg icewallet her. Det er lige meget. Bossen er oppe, og det er det, som de pynser på igen. Vi står i samme situation som før, og siger, nå, er det så bruiser time nu? Objective oppe. Vi har fået taget 2 keeps, vi har 1 fort tilbage, og ellers alle andre keeps. Og vi er nu fremme, og prøv at se, hvor hurtigt den der kørt ned. Den når ikke engang hen til vores fucking keep. Så jeg er glad for at se, at vi ikke er gået blinde ind, eller gået ind og kæmpet for hårdt for en boss. Nu tager lige Eon der, eller hvad hedder det, Shield Glare fra Pep hen mod den bus der, for at tjekke, er der nogen? Nej, det er der ikke. Havde der stået en ETC der, det vidste vi nok, han nok ikke gjorde, men havde der stået en Mei og lavet en Ice Wall, den her retning her, så havde vi altså 3 fedtede fyre, som der lige kunne have siddet fast. Der kommer nu en Ice Wall, kommer et Stage Dive, og Valeera er fuld liv, og hun går ned på ikke nogen. Og så får jeg fanget alle ind. Problemet er bare, at Kel'Thuzad er levende, og han har så meget AOE. Jeg kunne have klikket R igen, for at få folk ud. Pep, han har sin Undying der. Shit, hvor sker der meget. Nå, Aki ryger ned. Jeg ryger ned på grund af mit selvmord der. Uther for Mei færdig. Og nu er Pep der, og han får lige nok liv. Alright. Så det Spinner imod ETC. Battle for the Ages. 25
15. Hvor meget liv har det? Det kan man ikke se. Det er så underligt. Nå. God! Tæt på, og alligevel så langt frem. Og det er altså 2 gutter, der næsten intet HP har. 3 for 3. Vi fik et halvt objective. De får et halvt objective. Meget lige engage, men det var så hvor jeg laver det der krater her, og Kel'Thuzad han står og banger ind. Så siger Pep, hey, det må du ikke gøre. Så kan man ikke komme ud. Og det har han fuldstændig ret i. Så jeg skal gå det bag øret. Næste hop, der skal Kel'Thuzad være en del af det. Vi går offensivt ned og tager deres siege camp ned. Vi tjekker lige. Jeg er gået top for at tage vision. Og vi ved jo godt, at de højst sandsynligt tager den siege camp. Nå. Jeg går ind og skræmmer Valeera en smule. Vi samler os her. Pep er blevet blindet og slået af Mei. Så nu ved vi altså, at de kommer her. God zoning. Ej, og Martin bliver lige fanget af den der. Det er ikke godt. Pep han er gået helt væk, fordi han vil disengage, for det er lidt en akavet vinkel. Men faktisk er det en okay position. Og Aki han får simpelthen så hatten passer. Der kommer en ice wall hernede på både mig og Aki er super low. Der er nogle gode caltrops her, og Spinner han er så langt væk som muligt. Rigtig god Phoenix af Aki der. Så kommer KGL ud og kaster en ulti. Og så er det faktisk det her, der er rigtig, rigtig fedt. Så Aki han er nødsaget til at gå helt tilbage her, fordi vi har jo en Valeera. Og KGL han får lige stunner Valeera af. Men jeg fanger Anduin og Kel'Thuzad her, som jo var planen. Min mor kigger lige på mig og griner lidt af, jeg snakker så nørdet sprog. Du kan godt se, vi får nakket ETC, og den her Phoenix, den giver så hjernemaret skade. Nej, okay. Så jeg får nakket Kel'Thuzad herinde, rigtig fint. Og for at få Valeera ud, eller hvad var det? Så hiver Anduin en ind der. Det crater der, det er så fucking langt. Og det er... Ja! Spinner godt op. God route. Nå. Ja, fornuftigt. Sindssygt turn. Og jeg tror umiddelbart, at det er Akis Phoenix, der knokler så hårdt, at den skader så fucking meget. Men altså Spinner er jo også helt oppe i damage. Og for det ser godt ud på de rigtige heroes, der står meget langt fremme. Men den Phoenix der, den har eddermame arbejder. Så det er godt at se. Det er jo normalt så kører vi Pyroblast eller et eller andet. Men helt fornuftigt med Phoenix indtil videre. For det muliggør også, at når vi alle sammen bliver fanget af den freeze, den ice wall fra Mei, at får vi altså placeret et sted, hvor de ikke kan finde ud af at komme ind. Så hernede så har vi en Anduin og en Mei. Vi får undvidet en ice wall. Der er ingen contestants oppe top. De er også 3 døde. Så det er bare hernede, det sker. Igen rigtig god Phoenix. Og så sker der en rigtig... Det kunne vi have sagt os selv. En selvfølge med en stage dive. Jeg hopper ud og kommer afsted. Spinner og KGL står solo heroppe. Det er ikke så meget mana. Lige at bruge 2 Hungering Arrows. Og så har de helt fri deroppe. Det er også meget dejligt. Jeg fokuserer på at få nakket en Bruiser Camp.
kæmpe wave heroppe top. Men der er desværre nok af de der fucking luder. Og så er ETC herinde og shuffer. Og så mister vi et keep, og de har mistet alle deres. De har 78 på core. Og så er bossen tilbage. Hvad tænker vi her? Altså, vi er en person nede. Vi gemmer os rigtig, rigtig meget. Men vi vil gerne sikre os, at de ikke tager boss. Tænking. Vi vidste ikke, at de stod lige der. KGL, han er liderlig nok. God stun. Stor stun. Kæmpe stun. God shield. Forfærdelig wall. Nå, jeg kan ikke få den der. Jeg kan ikke stoppe den der. Okay, det var lige før, at jeg gav noget gratis der. Det er Anduin, der står her. Pep og jeg løber den anden vej. Eller Pep løber den rigtige vej. Fokuserer på Anduin. Men det ser ud som om... Yes, alt fokus kommer til at ligge på Mei. Er det nok? Kraftedme meget, den der. Jeg går ind offensivt og zoner dem fuldstændig rundt, så der er ikke nogen, der kan hjælpe Mei. Men de kan ikke få stoppet ham. Det er meget tid. Det er meget tid at bruge på en tank, som der kan skøjte væk, blinde, stunne og heale sig selv. Det er nok en af de værste heroes at prøve på at chase ned. Men det finder de også ud af til sidst. Uden kill. Havde vi fokuseret anderledes, så kan det være, at det havde gået anderledes. Nå. Jeg synes, vi kan starte bossen her. Vi kører bossen. Og selvom Pep, han var ikke helt tilfreds med det. Og det er faktisk heldigt, at de er faktisk en smule mere defensive omkring det, end de burde have været. Men de er selvfølgelig også en Valera nede. Men vi får kappet den her boss. Pep, han gør sig klar til at tage midt. De andre gør sig, eller mig og Pep gør sig klar til at tage midt. En eller anden stiller lige ud og scout. Nix. Det gider vi ikke. Vi vil bare give skade. Uther går ud nu. Sådan. Rigtig fornuftigt. De har hamrende svært. De har jo ikke nogen, der kan stoppe en boss. Og de får ikke et ben til jorden. Der til sidst. Nå. Men ja, det var jo et game, hvor at der helt bestemt blev engaged og disengaged på rigtig fornuftige måder. Fordi de havde en Valera. Det var Aki, der ligesom fik mest hug for det. Hvis vi kigger på skade, så har de en 66, 48 og næste er så 36. Der ligger vi på 65, 59. Og så har vi to, der er helt oppe i 40. Så kæmpe damage output. De skulle jo gerne have haft mere CC, men Mei, synes jeg, er ret soft CC ud over hendes stun. Men det kan man jo undvige lidt. Super spændende game i og for sig. Der var nogle helt solide ting. Jeg ville ønske, jeg havde fokuseret mere på. Ja, jeg tror, at min review er meget godt, er det ikke det?